Halløj, Brain. Halløj, har du bare set den her sag? Ja, hvad det? Det er en af vores helt nye gallabuksedragter. Ja. Og altså, jeg er meget forelsket i den. Fordi den har jo sådan lidt kjolefeeling, uden at være kjole, ikke? Kan du se, hvordan jeg mener med det? Der går den her flotte kant hernede med sølv, der ligesom går ud. Og selvfølgelig er det jo en buksedragt, men når jeg står sådan sammen, kan du se, der kommer sådan en kjolefeeling. Ja. Den synes jeg er virkelig flot. Den er meget fin. Og så synes jeg, at den er så elegant, fordi der er et ærme, og så er alligevel ikke et ærme, sådan en lille chiffon. Ja. Ærme med hvad, man kan godt kalde det en slags paljet på, ikke? Jo. Og paljetter herude. Ja, den er flot. Man kan godt se det, ikke? Så jeg får lidt på ærmerne, og så er det stadig meget elegant, ikke? Hvordan er den i ryggen? Ja, nu skal jeg vende mig op, så du kan se. Der har jeg lige den er helt lukket i ryggen. Den er helt lukket op, så jeg føler mig ja. Bar eller udsat eller noget som helst. Ej, hvor dejligt. Og så har jeg også tilsat et par af vores flotte sølvsandaler. Ja. De er altså meget, meget elegante til sig selv. De er sindssygt flotte. Og selvfølgelig en taske og et smykkesæt og en lille hårkam. Og du ved, jeg har givet en max gas. Så nu det er jeg også klar til. Så nu er jeg også klar til den store fest. Du er meget flot. Jeg synes faktisk, det er meget. Jeg er jo vild med navyblå, ikke? Ja. Og navyblå og sølv, altså, det kan jo noget. Det kan meget. Og vi har fået den her buksedragt hjem fra small til størrelse extra large. Og jeg har en small på, så det vil sige, at den er lidt bitte i størrelsen. For jeg bruger normalt ekstra small, og jeg synes, den sidder ligesom den skal. Er vi ikke enige om det? Det er vi meget enige om. Så lidt, altså, skræn med, den er lidt lille i størrelsen, ikke? Ja. Og man kan selvfølgelig købe den herinde i Roskilde, i vores gallerafdeling, eller på nettet, hvor du ser på den nu. Ja. Ja. Skal vi bare sige, kom ind og besøg os, ja. Og blive klædt på til galler. Vi har både kjolen og buksedragten og alt ind imellem, så du bliver stylet og helt klar til den store fest. Du er meget flot, Brain. I know. Vi ses.